Nu skal du høre her. Det er kammertonen. Jamen jeg tror, kan du, hvis du forklarer mig, hvis du, vi startede jo derovre, eller du kan jo selv bestemme, at du vil forklare, hvis man skal forstå det her. Ja, altså, min idé er jo at lave nogle tonegeneratorer, som genererer tonen A, altså kammertonen. Og det kan du altid være brug for, at få kammertonen, når man... Ja. Altså for den gode opførsel, eller? Altså... Ja, det er selvfølgelig, altså ligesom alle mine andre ting, så skal titlen sådan ses i overført betydning, selvfølgelig. Ikke? Så det her, det er en serie på 6 kammertonegeneratorer. Det her, det bliver godt nok 220 Hz, det vil sige, det er A. Det er A'et under A'et, som vi kalder kammertonen. Men vi taler jo alle sammen med forskellige stemmer. Der er også en her, som faktisk taler med dobbeltstemme. Og meningen er, nu er den ikke stemt, men meningen er, at den ligesom kommer til at lave sådan en tremolo-effekt. Er det noget, der skal bruges i forbindelse med dit privatliv? Det er til min udstilling i A. Petersen her til april, i forbindelse med lanceringen af min bog, og udstillingen kommer til at hedde Kammertonen. Og jeg har lavet en del smykker jo efterhånden, som ligesom handler om det der med, hvordan vi interagerer, hvordan vi taler med hinanden, hvordan vi kommunikerer med hinanden. Ikke? Smykker er jo sådan en slags... smykker ser jeg som kommunikation mellem mennesker. Altså mellem giver og modtager, eller i kommunikation mellem bærer og omverden, ikke? Så er det i kommunikation, det drejer sig om. Og det har jeg på en eller anden måde jo arbejdet med enormt meget. Så udstillingen der, jeg i Petersen her til april, den kommer til at handle om det. Og de her bliver så, hvad skal man sige, tonegivende for titlen. Ja, det kan man sige. Tonegivende for titlen, ja. Altså, udstillingen her kommer til at hedde Kammertonen, og bogen kommer til sandsynligvis også til at hedde Kammertonen, men det må vi lige snakke med Jørgen Weideberg. Men Kammertonen kan også, ikke... Er det en bog i forbindelse med udstillingen, eller? Nej, det er i forbindelse med, at det er lang tid siden min sidste bog. Så, okay. Så på den måde kan man sige... Og der er sket meget. Jeg synes jo, jeg har gennemgået en udvikling her de sidste 10-12 år, ikke? Som jeg synes er i hvert fald væsentlig for mig. Jeg håber, den er det for andre også. Så alle det her, det er jo sådan set luftgeneratoren, ikke? Og den har sådan en ventil, der sidder i bunden, som kan suge luft ind, men ikke blæse det ud, fordi stemplet så ligeledes har en ventil, sådan sådan, det er simpelthen bare en cykelpumpe, kan man sige, i træ. Og det hele er så sat sammen med, for eksempel det her, det bliver kammertone, det bliver den samme tone, men det bliver med forskellige lyd. Det vil sige, at det her, det er for eksempel en panfløjte. Der kommer et sølvrør oveni her. Og det vil sige, at luften blæser hen over mundingen på... Nu siger den lidt mærkeligt, fordi røret ikke er i. Er det kammertonen? Nej, det er slet ikke nogen tone endnu. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde mit... Det her, det er noget nær til kammertonen. Den er ikke helt stemt endnu. Og meningen er jo, at der kommer sådan nogle røde ben på os. Det hele bliver rødt og ahorn. Her kommer rødt filt op i kanten, ligesom her, og også det hele er lavet med rødt kashmirfilt. Så står der sådan en skulptur, man ved ikke helt, hvad den bruges til, og i det øjeblik, man så slipper den, så får man kammertonen. Hvad er det for nogle små pinde, der stikker ud her? Det er kun til at feste. Det er alt sammen, det er ikke noget, der er samlet permanent endnu. Og så forsvinder hele fløjten ned. Og så ved man ikke, hvad det er. Så den er nede, det er kun når til man... montering. De kommer væk. Men man hiver beskueren selv pinden op? Ja, der kommer sådan nogle små røde øjer her også. Som til at håndtere, fordi så skal folk ikke røre ved. Så der kommer sådan nogle små røde øjer, ikke? Sådan nogle
fingerringshuller, ikke, som man ligesom kan tage i og, og løfte op. Men du siger, at det er noget, du laver til en udstilling. Har alle objekterne en relation til kammertonen? Altså mere eller mindre. Altså, du ved, min ting har jo sådan nogle titler. Jeg for eksempel har lavet en broche med grønt græs. Og det hedder simpelthen, den hedder så naboens græs. Og det er jo også, altså jeg kan jo godt lide at tage de der talemåder og ligesom udlade noget eller lave en lille smule om, så vi godt ved, hvad det drejer sig om, men vil få os til at tænke over, hvad det egentlig er. Altså, hvad det er for noget, ikke? Altså, Mener du, der mangler noget kammertone i vores omgang med hinanden? Altså, man må jo helt klart sige, siden opfindelsen, så har det været rigtig skidt med kammertonen i Danmark. Altså, man kan jo sagtens være uenig, og så tale ordentligt. Siger det bliver politisk, det der? Ja, selvfølgelig er det politisk. Altså, nu er jeg jo ikke kunstner, men alle kunst er politisk. Stort set. Eller hvad? Nej, jeg ved det ikke. Men i hvert fald mine ting de sidste 10 år har jo været meget politiske. Den er ikke helt stemt, så det er ikke helt kammertonen endnu, men den kommer.